yes, så er vi ude af Lidl igen. Vi købte for 150 kroner. Så jeg har købt lidt tunge ting. Lad os bare få lige cyklen rundt. Inden jeg kommer hjemme igen. Men det er koldt og koldt og blæser. Kom her, drenge. Lige mod det. Yes, lad os lige lukke, skal lukke min rygsæk. Nej, jeg lukker den rem, min brystrem. Der ligger en masse glasskår lige her. Skal ikke nogen steder hen. Men vi er ude for nu, så lad os bare køre lidt rundt. Jeg har ikke været ude for hele weekenden. Det har også været dårligt vejr, koldt og sådan noget. Yes, det er det kedelige liv, jeg har, det ved jeg godt. Men jeg er også på førtidspension og har gæld og sådan noget. Så jeg er begrænset, hvad jeg kan gøre sådan rent økonomisk. Så det er det, vi arbejder på nu, men først må vi lige betale den der 500.000 tilbage der. Altså 500.000 kroner, det er sådan rimelig mange penge. Over 7 år, når man er på førtidspension. Yes. Kommer ud igen her. Må se at få et kørekort. Eller en knallert, eller elløbehjul, et eller andet. Et eller andet med motor på. Yes, men flot vejr, men vejret svinger meget i april, lige fra dejlige 15 grader til iskoldt, som i dag. Jeg har en pose på mit styre her,
Jeg købte 2 store kakaomælk Kokio. 0,9 liter. Det går 10 kroner stykke. Det er også noget at købe sådan noget en gang imellem, som lige gør min hverdag sådan bare lidt sjovere. Jeg kan få mig en kold kakaomælk. Nej, det er jo ikke bare kakaomælk, det er jo den eneste ægte Kokio. Jeg tror, jeg har meget rygvind, fordi jeg har... Den kører bare derude af cyklen her. Ej, det er den ægte Kokio. 0,9 liter, 10 kroner, det er billigt. Så jeg har 2 af dem på styret her, og 2 greb, 1,5 liter, det er jo 3 kilo, det er 5. Og jeg købte også en pose flæskesvær alligevel, men det er bare til at have i skabet, så har jeg den. Det er bare svært at have liggende, jo. Men nu må jeg lade den være der til påsken eller sådan noget. Jeg er på en lav førtidspension og har det der gæld 7.000 om måneden, jeg skal afdrage, så klar, jeg har ikke nogen penge her. Mit liv er ikke så spændende, det er det ikke, men det er bare sådan, det er. Jeg tror ikke, de fleste, der er på førtidspension i Danmark, jeg tror, de fleste af dem har ikke særlig spændende liv. Mange af dem er syge og psykisk syge, og de har også misbrug. De har alkohol og hashmisbrug. Og medicinmisbrug, eller alle tre ting på en gang. Og de ensomme og sådan noget, har ikke noget... De har ikke noget socialt netværk. Så der er jo 10.000 vis af mig, som i Danmark her, er enlige mænd på førtidspensioner. Men nogen har indrettet sig rigtig godt. Bor måske på en sejlbåd, kun lige har hus. Har en lille god billig lejlighed og har en sød kæreste. Har en lille bil og kan rejse og sådan noget. Der er en lille campingvogn og sådan noget. Men det er nok mere førtidspensionister, der bor i Jylland og på Fyn, jo. Nej, så man er på førtidspension og har en kone, der har et eller andet arbejde til 30.000 om måneden, jamen så... Så det er noget andet, hvis man har en kone og en kæreste, som har et arbejde. Så er det Lyngby lige ude. Bliver ikke i dag, fordi det er koldt og blæser. Og jeg skal have en masse tunge ting på styre med taske her. Så kom jeg lidt ud i dag, så kan jeg komme ud om på dage. Skal ud inden weekenden igen. Der har vi sådan en elløbhjul.
Jeg ved, om det ikke kan trille ned. Om sådan lidt ikke kan trille ned ad bakkerne. Altså for at spare på strømmen. Man slukker for strømmen, og så triller man ned selvfølgelig. Ligesom man gør på en cykel. Nå, man kunne også gå. Man kunne gå op ad bakkerne. Og så trille ned af elløbehjulet. Så man både får noget motion, og samtidig har sit elløbehjul med sig. Altså man kan gå op ad bakkerne for at spare strøm, og så køre ned ad bakkerne og trille. Indkøbsnet, der går på mit forhjul. Det er derfor, når man cykler med plastikposer, der går hul i plastikposerne. Hvis man har sin madvarer på styret og ikke hænger der ordentligt, så går det ind i forhjulene, så går der hul. Hul på den mad, man køber. Yes, lad os bare komme hjem. Det er koldt. Det er iskoldt. Blæser iskoldt. Det er så Lyngby, den her vej her. Og Lyngby Sø lige hernede, man kan kigge. Så er vi her igen her. Lad os cykle forbi Netto, bare for sjov skyld, for at få det med. Jeg trækker op her. Jeg gider altså ikke at cykle op her. Jeg har ikke så mange kræfter tilbage mere. Jeg er også på diæt, så min krop er lidt mat. Men sådan er det, når man
cykeltræner og 120 kilo. Så kommer der sådan nogle damer på damecykler i tredje gear overhælder en. Så kommer der sådan nogle gamle damer på sådan nogle tregears damecykler overhælder. De har simpelthen nogle stålben, nogle af de der ældre damer, der har cyklet rundt 50 år der. Så vejer de jo kun, vejer så kun 50 kilo jo. 50-60 kilo jo. Men vejret er flot, ja. Yes. Det er over 2 år siden, jeg har været i Netto. Det må jeg til at gøre igen her. Yes, der kom en ung mand på mountainbike. Lidt her, jeg nåede og fik drejet kameraet.